tilbage igen i episode 8, tror jeg nok der. Så sanden er Bis. Bis, nok jeg kælden. Hun er guardian angel. Ja. Perfekt placeret Bis. Ja, det ved jeg. Kom nu, hurtigt. Push. Kan du ikke bare tænke... Nej, Shin, du godt. Det er godt. Jeg skyder på toweret. Jeg kommer nu. Jeg har 1000 AP. Jeg har 1020 AP. Kom nu. Jeg tænker. Jeg skal have 258. Vi vinder. Ja! GG. Good job alle sammen, mand. Og det var så vores mega lang game, som var mega tæt på, og vi